Ja, vi står så her med Jumping News og Dondi. Hvad er det, vi står og venter på? Vi står og venter på Morten, så vi kan se derude, han skal op i krabaten deroppe og lave et lille tårnspring. Okay. Vi er spændt på, at Sam Almerholm bliver holdt inden bordet, selvom der kører udenfor. Vi kender ham jo alt for godt, gør vi? Eller han laver måske en Morten. Så har vi Morten. Det var lige at pege, hvor Morten er. Morten, han er lige ved, der står og venter og kigger op i kuden. Morten, han er klar til at komme i der. Det kunne være lidt sjovt, hvis Morten er inde ude. Det kunne være sjovt, hvis begge to over på selv vejen med. Det er så meget klar på Morten. Morten! Morten! Jeg smadrer ham, men jeg har lige betalt 500 kroner for at se det nu. Det er Morten, der er på vej i tårnet der. Der er ikke noget pis med Morten der. Det er klar. Jeg siger godt, der er lige. Jeg vil være klar. Hvorfor er det? Nej, der er en fuldstændig dag der. Jeg er klar. Jeg stopper ved at udfylde dig. Jeg har fået højt på jorden. Ja! Jeg lyder, at man har fyldt sig på. Ja! Godt for det! Nu vil vi gå ind og spørge, hvordan Morten har det. Hvordan tror du, Morten har det? Jeg tror, han ligner en, der virkelig der lige har vundet Tour de France, faktisk. Ja, det er en af de gode etapper. Han har vundet kongeetap. Sådan har han det. Ja, LGS. LGS, ja. Det er Morten, der klarer det. Ja, det er jo sådan, ja. Kan du sige? Morten, hvordan har du det? Var det fedt? Nu vil vi gå ind og tage imod Morten, ikke også? Jo, det er hvordan Morten har det. Det svarer, man har brækket sig til det. Og man har ikke sig til det. Det så vi. Det kan være, han har lavet en Morten i bogen. Det kan være, han har lavet en Morten. Ja. Så, nu går vi hen og ser, hvordan Morten har det. Ja, hvordan har Morten det? Fucking fedt, det der! Fucking skal prøve det, mand! Det kommer! Det
kommer en mand, ikke også? Og du bare bliver spændt nedad, så tænker man, jeg er kommet. Man kan allerede få så udvalgt, så det skal bibeholde for evigt. Okay. Men alle bands, der kommer forbi Lyng, ja, Lyng små bands, der kommer, det er jo alle store og mellemstore, der kommer her. Ja, det skal det ikke bibeholde. Okay. Flere og flere folk. Altså, det er fedt, at man kender, men ikke kender måske 3 bands, som man hører dem. Det er jo ikke videre, om det er noget for dig, ikke? Ja. Hvad laver du? Gerne. Det er da ikke det. Det er så virkelig, ikke også? Godt nok er det ikke med eftersom. Jo, det betyder steder og dårligt. Jamen, ikke fedt. Meget tak. Ja. Super, hvordan har du det, Morten? Er du klar til en tur til? Ja. Er du klar til en tur til? Nej, det. Så, du er lige blevet interviewet, Morten. Ja, har du det? Fucking fedt, altså. Hvad med det billede, vi har betalt for? Det må de have liggende her, jo. Kan du ikke tage marken der? Jeg troede, du havde jern på.